Et stenkast fra Ishøj Bygade ligger Dog Hotel. Som navnet antyder, er det et hundepensionat, der kun 20 km fra centrum i København tilbyder sine kunder et ophold i rolige og landlige omgivelser. Nu er navnet her Dog Hotel. Er det kun hunde, der kan komme på besøg her? Nej, vi har en afdeling med katte også, og det er kun i grund af, at der er mange, der både har hund og kat, så skal de to steder. Så har vi indrettet et hus ved siden af, hvor vi har 14 bokse til katte, hvor de kan gå ud og ind. De har faktisk en toværelse, som vi kalder det, med en lem i væggen. De kan gå udenfor og sidde og kigge ud i naturen. Kan I mærke det efterårsferie? Har I flere gæster i den her periode? Ja. I efterårsferie, skoleferier og de store højtider, der er altid booket helt op. Der har folk bestilt i månedsvis i forvejen. Hvem er det så, der er jeres gæster, udover det hunde? Men hvad er det for en familie, de kommer fra? De kommer fra næsten hele Sjælland, høj og lav. Det er både, borgmesteren fra Greve. Milo, han har også sin hund stallet op hernede. Og Per Henriksen fra Markandia-rederierne i Charlotte Lund kommer med sine hunde her. Det er alle mennesker. Fru Jensen fra Dragør kommer herud. Hvor lang tid har du typisk hundene her? Det har jeg fra 1 til 2 dage til flere måneder, hvor folk er indlagt på hospital og sådan noget. Og hvor de er ved at flytte, eller de er på længere ferie i udlandet, så har jeg dem stående så længe her. Ja. Hvor stort er det her hundehotel? Der er 5,5 tønder land til grunden, og der har vi inddelt i marker, og vi har udendørs løbegård til dem alle sammen. Så har vi en motionsmark, og vi har en stor indelukket, hvor hundene kan rende frit, helt frit, hvor de ingen snor har på. Og de kan rende og snuse og besøge, hvad de skal. Ja. Hvordan kan man måle, om hunden er tilfredse? Det kan man, når folk kommer og henter, hundene har været her et par gange, så vil de hen og hilse på dem, der ejer den, men så vil de ind igen. Og det er, fordi hundene er tilfredse. De skal altid næsten alle sammen hen og sige farvel, når de skal hjem igen herfra. Og det er vi meget glade for. Vi kan mærke på, at hundene har det godt her. Ja. Nu siger man jo altid, at man ikke må gå hen til en fremmed hund, men hvordan får du kontakt med de fremmede hunde, som kommer? Det er nok, fordi man virker venlig, og jeg sætter mig ned med ryggen til, eller med siden til hunden, sådan så jeg er nede på højde med hunden, så den kan. Jeg fremturer ikke nogen fare, og jeg rager ikke efter hunden. Jeg lader hunden komme hen og snuse til mig, før jeg rører ved den. Den måde skal man modtage en hund. Hvad skal der til, for at en hund føler sig hjemme? Det er, at vi ikke er opfarende. Vi er stille og rolige, og vi ikke råger efter hunden. Men vi sætter os ned og snakker med den, så kommer den automatisk hen og får rem på. Og så sluder vi, når vi går med den, ligesom vi sluder med vores egne hunde. Nu har du fortalt mig, at du selv også har hunde. Kunne du forestille dig, at din egen hunde skal overnatte på hotel? Det kunne jeg godt, men det kan jo godt være lidt dyrt, hvis man har 5 hunde og skal afsted med dem. Så er det en kort ferie, man er nødt til at tage, hvis det er det. Ja, et helt usædvanligt hotel, og så koster en overnatning kun 75 kroner.